Virker dette bekendt? Kan du ikke godt ordne varmeanlægget? Jeg fryser sådan. Det er 4. gang, jeg ringer for at klage over varmen. Alt for varmt. Jeg betaler alt for meget for varmen, selvom jeg næsten aldrig er hjemme. Det er fuldstændig umuligt at få en ordentlig nattesøvn, sådan som rørene larmer. Hvad vil det koste at få en installatør til at ordne problemerne? Du kan løse problemet på en omkostningseffektiv måde og samtidig nedsætte beboernes varmeomkostninger. Klagerne fra beboerne, som koster dig tid og penge, skyldes ubalance og dårlig varmefordeling i anlægget. Lad os se på, hvad dette skyldes. Vand løber naturligt af den korteste rute, samt den, der yder mindst modstand. Det samme sker i varmeanlæg. For at kompensere for dette, har vi forindstillinger på vores radiatorventiler. Dette sikrer det rette flow gennem hver enkelt radiatorventil. Så nu har vi balance på hver eneste radiator. Men hvad sker der, hvis varmebehovet ændres på grund af vejrforhold? Eller når beboerne åbner og lukker radiatorerne? Så ændres strømretningen, og mere vand vil strømme til de øvrige radiatorer. For at undgå denne ubalance og sikre, at der altid er den rette fordeling af vand, har du brug for de rette komponenter. Danfoss har lige præcis de strengreguleringsventiler, der kan løse dette problem. Denne løsning skaber en balanceret og pålidelig varmeinstallation uden beboerklager. Du vil ikke skulle bruge så lang tid på telefonopkald og vil spare tid på både håndtering og driftsomkostninger. Dine lejere vil spare på varmeregningen, og det vil igen øge rentabiliteten på din ejendom. Disse fordele giver en tilbagebetalingstid på under 2 år. Takket være Danfoss tostrengløsninger vil du få færre klager, lavere driftsomkostninger, højere komfort indendør, og dine lejere vil få en lavere varmeregning. Kontakt din lokale Danfoss-konsulent for mere information, eller besøg os på varme.danfoss.dk.